Du ved, folk de rejser jo ikke langt for at se sådan noget her. Skal jeg lige køre lidt med den? Ja, nu skal du se, så går jeg lige lidt på. Ja. Jeg kan også lige dreje på håndtaget, fordi så kan jeg køre udenom det her. Prøv lige at slukke en gang. Ja, nu har jeg det. Nu kører jeg stille og roligt med den. Ja. Så kan du filme det, du vil. Og du skal også filme herom, jo. Ja. Den her, den skal renses. Den der sidder her, modtrykken. Ja. Den skal have noget bums. Men det er den samme plade jo. Ja. Den er vel bare ikke kørt med så meget her. På det sidste. Og her. Det her, der er ikke noget her. Men det skal selvfølgelig renses, ikke? Ja. Men andet er det ikke. Så den vil være rundt. Ja. Så er der den her, den er vigtig. Den er også dyr. Ja. Men hvis du fotograferer herfra, så kører jeg en gang rundt. Ja. Så gør jeg lige der. Sådan. Sådan. Sådan der. Så kan man... Der er sgu ikke så meget. Jeg kan lige gøre det, jeg lige piller en plade ud, jo. Det er jo lige meget. Så skal jeg lige slukke den her. Jeg ved ikke, om du vil filme det her. Det tager 13 sekunder. Ja. Hvordan man lige piller bladen ud. Sådan her. Jeg har så valgt en løsning på 2 forskellige. Det er kun farve, der sidder her. Der er ikke noget rust. Nej. Det er kun noget farve, der sidder her. Ja. Sådan. Så er den klar. Jeg synes, det har været meget godt gået. Men jeg synes, det er godt, du kommer ind til ham.